Hej der, jeg hedder Søren Sepper, og her sidder jeg med hovedtelefoner på nu, og en herlig guitar, en lækker, lækker guitar fra det amerikansk placerede firma La Rive, oprindeligt vist fransk-kanadisk, men i de sidste 20 år har de holdt til i Californien, og jeg tror da også, det er Californien, der er inspireret lidt til det her navn. Den hedder nemlig Baker T Guitar, lavet i La Rive's Custom Shop i California. Jamen simpelthen bare lækkert. I kan prøve at se her, en eyecatcher format. Virkelig, virkelig flot lavet. Det er træsorten af Swamp Ash med spalted, eller jeg ved ikke, hvordan vi siger det på dansk, spaltet maple. Spalted maple her på toppen. Indian rosewood gribebræt. Flamed maple, flammet anhorn, hals her. Og som de også skriver humoristisk, at det eneste, der ikke er fra USA, det er så til gengæld fra Tyskland, det er Schaller-mekanikken heroppe. Så virkelig, virkelig godt håndværk. Pickupperne er specielt lavet i samarbejde med Seymour Duncan, og tager lidt udgangspunkt i de klassiske tele, specielt bridge-pickuppen, efter en sådan 52 tele broadcaster-type pickup, og neck-pickuppen, også som de gamle, men lidt mere bright, end de normalt er. Og heldigvis, jeg kan meget godt lide, når telecaster neck-pickuppen ikke er sådan, bliver for mulden, for dunkel. Og så vil jeg sige til dem, som måske tjekkede den forrige telecaster-model ud, de lavede, der hedder Bakersfield, der var mange, der brokkede sig, eller ikke, men noterede sig, at der var en temmelig bred hals. Det er der ikke på den her. Det, jeg vil sammenligne det med en virkelig sådan en god C-shape, flader endnu, som en custom shop, eller som en Strat fra 60'erne. Virkelig, virkelig lækker, slank hals. Jeg har ikke specielt lange fingre, men virkelig, jeg kan nå hele vejen rundt, om man så kan sige. Mørkere kan man jo bare gøre det på tonekontrollen. I hørt en af de hurtigste tonekontroller, jeg har arbejdet med i lang tid, der kan man sagtens lave en swell, en togbane-effekt. Wow. Simpelthen en fed telecaster, slank, lækker hals. Ja, jeg tror bare, jeg vil spille noget mere musik på den. Ja, nu har vi sådan været rundt på pickupperne uden musik. Nu vil jeg bruge lidt backingmusik til at, ligesom at få telecasteren ind i en kontekst, så jeg har snydt lidt og lader japanerne afspille lidt her af George Bensons Breezing, hvor jeg bruger Baker T's neck pickup og taget lidt af tonen af, så man kan godt spille jazz på en telecaster, har jeg hørt.
Yes, så er det Telecaster. Yes, så lad os da også prøve at høre bridge pickup'en her. Der vil jeg bruge lidt backing fra et track, jeg lavede til Creedence, Have You Ever Seen the Rain? A little bit of country twang on the bridge pickup. Og så lad os da prøve afslutningsvis med midterpositionen, begge pick-upper her. Og så, der er jo ikke nogen, der siger, at man ikke kan spille Sultans of Swing på en Telecaster, selvom den jo hører så meget en Stratocaster til. Så lad os da bare lige slutte lidt af med noget Sultans på den her virkelig forrygende, lækre, skønne Baker T Telecaster fra Live. Skynd dig ned til Lars Gren Musik på Køgevej nummer 40 i Tostrup, eller tjek ind på hjemmesiden og læs mere om den på larsgrenmusik.dk. Så ruller jeg lige afsted her med lidt Sultans på en Telecaster. Uha, det er forbudt! Live Baker T.